Velkommen til. Jeg vil gerne vise jer et nyt produkt, vi har fået. En sander beskæresaks på batteri, som er særdeles effektiv. Den bliver leveret i sådan en praktisk kasse, hvor at, den er godt beskyttet. Og vi har en grensaks, der tager 25 mm. Den bliver leveret med tre batterier. Der er 1,5 time i hver. En lader, der kan lade alle tre batterier op på en gang, så den er klar til hele næste dag. Grensaksen, det er bare at sætte batterierne i. Den vejer ikke særlig meget. Man tænder den, så skal vi have lov at starte op. Og så åbner den op, og den klipper alt, hvad man kan stoppe ind her. Og den tæller hver eneste gang, man har taget et klip. Så er der et lille display, som viser, hver klip, man har taget. Der er en indikator, der viser, der er 100% batteri på, og den falder selvfølgelig tilsvarende, hvor meget man bruger den. Den har en funktion, så hvis man ved, at man skal klippe mindre gren, så holder man nede på den her, indtil den siger bip. Og så åbner den op til halv størrelse, så kører vi op til 15 mm. Jeg vil gerne lige demonstrere, hvor effektiv den er. Vi prøver at se her. Og så kan vi tage funktionen, hvor den åbner lidt mindre op. Så passer den bedre herind til. Og som I kan se i displayet, her, så viser den, der er 100% strøm. Vi har lavet 18 klip. Sættet her, det koster kun 5900 plus moms. Og kom ind til os, så finder vi en rigtig god løsning til jer.